Før jeg dør, vil jeg gerne gå byen igennem en sidste gang. Det skal være et af mine største ønsker. Jeg vil gå på mine fødder igennem min by, igennem Odder, som jeg har gjort så mange gange før. Jeg vil vide, at det er en af de sidste gange, og jeg vil vælge min vej med omhu. Jeg vil gå på gågaden og gå ned og se alle de små butikker, der sælger de mest unødvendige ting. Jeg vil se på alle smykkerne, som glimtede i mine øjne, når de så på mig. Og jeg vil gå tilbage til min gamle skole, Parkvejens skole. Jeg vil gå ind ad døren til indskolingen og lugte den samme lugt, som der altid lugter af kage. Jeg vil gå videre og dreje til venstre og gå ned ad den røde gang. Se ungerne, der venter ved tandlægen. Og jeg vil se børnene lege fange på gangen. Jeg vil høre dem råbe til og efter hinanden. Jeg vil gå et smut forbi det nye flotte læringscenter. Videre nede ad gangen kommer jeg ind i udskoling. Jeg vil gå ned ad gangen til lokale 5 og se 7. B skiltet på døren. Gå derind og se alle de glade elever sidde med deres iPads. Jeg tænker over en fremtid uden bøger, uden pinathus med iPads i stedet for.